Leif her, og jeg skal i dag snakke om, hvordan jeg udvikler en frase, hvordan jeg lader en frase blive til en masse andre fraser, hvordan jeg tænker bevidst over det med at frasere, og hvordan jeg bevidst benytter mig af at gå fra en omlægning til en anden omlægning, og hvordan jeg øver det. Jeg vil tage udgangspunkt i A-mol pentaton, vel nok den simpleste og mest enkle skala at begynde på, når man skal begynde på alt det her. Og jeg håber, du kender de enkleste omlægninger, de første omlægninger af den. Hvis du ikke gør det, så hæng stadigvæk på, fordi det er lige så meget tilgangen og måden at angribe det på, som er vigtigt. Og du kan sagtens hænge med alligevel, og hvis du får mere lyst til at dyrke det senere hen, så er der i hvert fald mine bøger, som du kan gå i krig med, som gennemgår de forskellige omlægninger, men det er på ingen måde nødvendigt for at få noget ud af det her. Jeg tager som sagt udgangspunkt i A-mol pentatonskalaen i 5. bånd. En finger til hver bånd, kan man sige. Starter med pegefingeren er forankret til 5. bånd. Man kan diskutere meget, om det er rigtigt at bruge alle fire fingre. Jeg er den overbevisning, at det gør jeg på den måde, så synes jeg, at jeg får lidt flere, jeg får større rækkevidde, jeg får flere muligheder. Så det har jeg altid dyrket at bruge alle fire fingre her. Og at det, at jeg så også har øvet det meget på forskellige måder, det gør også, at jeg ligesom kan spare nogle ressourcer. Jeg behøver ikke tænke over, hvilke fingre er det, jeg skal bruge på hvilke toner, eller hvor er det den her omlægning egentlig, hvordan ser den egentlig ud her, fordi det har jeg bare øvet rigtig, rigtig meget, og så kan jeg i stedet for bruge kræfterne og energien på at tænke på, hvordan spiller jeg de toner, jeg nu engang spiller, fordi det er der, jeg synes, det bliver interessant, det er der, det bliver musik. Det er, når man har overskud til at tænke, hvordan vil jeg spille de her toner, hvordan kan jeg forcere det? Mange gange, da jeg begyndte at spille, så synes jeg, at jeg bare skulle kæmpe med, hvad er det egentlig for en finger, jeg skal bruge her for at spille den her omlægning? Hvordan ser det her mønster egentlig ud? Og så er det klart, at det ikke kommer til at lyde specielt godt, fordi jeg egentlig bruger alle ressourcerne bruger på bare lige at komme hele skinnet igennem, og i hvert fald ikke spille nogle toner, der lyder helt hen i vejret. Men det kommer aldrig til at lyde fantastisk, fordi at jeg ikke har sat mig ned og øvet de der fem forskellige omlægninger, der nu er et pentatonskala. Så det vil jeg anbefale. Brug lidt tid på det. Og så sørg for, at det ikke bliver kedeligt, men at det også bliver musik indimellem. Det kan jeg snakke længe om, og det gør jeg også gerne. Men nu skal vi tilbage til det her, jeg vil snakke om i dag og vise i dag. Vi tager udgangspunkt i den første omlægning her, og den figur, jeg egentlig vil tage udgangspunkt, er helt vildt enkel. Starter med førstefingeren her på G-strengen, og så er det fem toner opad, og så en tilbage. Rimelig enkelt, og sådan som jeg spiller den lige nu, så skiftes jeg mellem at spille ned og opslag hele vejen. Men jeg synes egentlig ikke, det er specielt musisk eller lyder specielt godt. Så det første, jeg måske vil gøre, helt nærmest uden at tænke over det, det er i hvert fald at lægge en lille smule dynamik. Bygge lidt op til den her tone, som jeg så vil glide op til. Sådan at det ligesom langsomt bygger op til det. Og så kan man sige, så allerede her, så siger man, hvis jeg skulle lave det lidt mere dynamisk, så kunne det være fristende at lave pull-ons på de her. Det vil sige, at jeg ikke slår alle tonerne an. Så egentlig så slår jeg første tone på hver streng, slår jeg an der. Så næste udvikling kunne være, at jeg glider op til den her tone på den her streng i stedet for, så jeg holder mig inde på to strenge. Der er udfordringen så at huske timingen, sådan at det her glid fra den ene omlægning til den anden, at det stadigvæk. Sjov timing der. Eller jeg holdt timingen, men jeg forskyndte det i takten, ikke? At have fokus på, at når man bare fordi man glider fra den ene omlægning til den anden, at så skal det ikke gå stærkere, man skal stadigvæk, hvis det nu er 16. del, som det er her, så skal man holde dem. Og når jeg så har gjort det,
så kan man finde ud af, om man også vil lave pull-offs der, eller hvor man ikke slår alting andet, eller om man lige præcis vil slå andet for ligesom at lave et statement, eller man måske, det lyder ikke godt, måske i stedet for at vil slide tilbage, så man nærmest affraserer sådan, at den sluttonen ikke bliver nær så tydeligt. Det er igen sådan et valg, og din personlige smag kan finde ud af, hvad synes jeg egentlig lyder bedst. Og det fede er jo at øve det på alle de forskellige måder, sådan at du har langsomt vender dig til at sige, jamen jeg er ikke låst til at spille den her frase på en bestemt måde. Jeg kan spille den fuldstændig, som jeg har lyst til lige her i nuet. Så improviserer man faktisk. Hvis vi så tager den her frase og siger, jamen det fede ved, at den ligger inden for A-mol pentaton, er, at den bygger på, at der ligger to toner på hver streng. Det vil sige, med det samme, så kan jeg egentlig tage og rykke den, så jeg rykker den op på det næste sæt strenge, så kommer den til i stedet for at se sådan her ud. Og så glider jeg op, og så glider tilbage igen. Så jeg spiller fem toner opad, og så tilbage igen. Og her kan du igen vælge, hvad du vil gøre. Det er egentlig sådan lidt mere sangeragtigt, at man sådan affraserer, nærmest glider af, og der ikke bliver det store gjort ud af sluttonen, så bliver det sådan lidt mere stemmeagtigt, synes jeg på en eller anden måde. Nu gør jeg det på den dybere sætstrenge. Se her, der kommer så en udfordring, for kan du se, hvis jeg egentlig holder den fingersætning, jeg har lyst til at gøre her, så bliver det egentlig ikke det, jeg vil omtale som korrekt fingersætning i den her omlægning. Der skal man være fremsynet, så der skal jeg vide, når hvis jeg spiller et pentaton i den her omlægning, så vil jeg bruge lillefingeren på den her. Og det vil sige, at så her skal jeg egentlig så krydse ind, så jeg er klar til at bruge lillefingeren der. Og det vil jeg egentlig gøre det samme her. Men på den måde, så får man fra start med én frase, får jeg faktisk fem fraser ud af den, og nu begynder jeg egentlig at glide ind i en anden omlægning. Så kunne det være sjovt at sige, hvordan ville jeg gøre, hvis jeg skulle spille den tilbage igen? Så egentlig den her frase består af, at jeg spiller fem toner opad. 1, 2, 3, 4, 5. Og så går en tilbage. Hvis jeg nu siger, nu vil jeg spille det mønstret baglæns, det vil sige, så spiller jeg egentlig fem toner nedad, og så skal jeg gå en opad. Så skulle jeg starte her. Så kommer udfordringen igen her, kan du se, med for stort skift. Så der skal jeg igen med at fremsyne og sige, hvad vil være den rigtige finger at bruge her? Det er pegefingeren så. Så der går jeg ind med pegefingeren her. Og glider ned med den. Og så kan du igen selv afgøre, om du vil slå an her, eller om det skal være, hvor du ligesom smækker fingeren på. Eller glider op. Nu begyndte jeg på sådan et stort stræk. Det er godt nok voldsomt, men se, det lyder egentlig ret godt. Jeg sidder her, mens jeg snakker, så sidder jeg og tænker over, om det egentlig ville være mere rigtigt at vende sig til, at man bruger pegefingeren allerede der. Men jeg tror først, jeg vil tage pegefingeren ind der, når jeg glider ned. Men det er det tydelige eksempel på, at jeg egentlig gør mange ting ukorrekt undervejs, hvor jeg bliver grebet af en eller anden idé, som jeg så bare vælger, nå, nu rykker jeg den her, og hvor jeg egentlig kan bruge nogle forkerte fingre. Jeg kunne sagtens finde på at gøre sådan her, som jeg vil jo sige er ukorrekt fingersætning, fordi jeg ved, jeg er på vej til at rykke ned her. Og så er det, som jeg egentlig startede med at sige, men når jeg så kommer i den nye omlægning, så føler jeg mig hjemme der, og skal ikke bruge ressourcer på, hvilken finger skal jeg så bruge til den næste? Altså med det samme, hvis jeg bruger den her finger her, så er jeg tilbage i rillen, så er jeg tilbage i det mønster, jeg kender. Og så kan jeg spille videre der, uden egentlig at skulle bruge tid og kræfter på, hvilken finger skal jeg bruge til hvilke toner. Tilbage til det her med at spille frasen nedad. Her igen pegefingeren ind der. Thank you.
Og på den måde så blev en frase, den blev til fem fraser. Når jeg så forbandt den med at glide op, og jeg sagde, hvordan er det, hvis jeg nu skal glide tilbage igen, så blev det til en ny frase, som igen blev til fem fraser. Og det vil sige, en lille idé faktisk på relativt kort tid har udviklet sig til i hvert fald at være 10 idéer eller 10 varianter af det samme. Og man kunne så også sige, hvis jeg nu spillede, i stedet for at glide tilbage, så kunne man sige, at jeg kunne gå opad med sluttonen i stedet. Jeg kunne vælge en anden sluttone og øve det. Og alt sammen ville være gode musiske måder at øve de forskellige omlægninger på. Altså, at du laver varianter af et riff, og på den måde så øver du egentlig at improvisere. Du øver faktisk også den her omlægning på en sjovere måde, end ved at sidde og spille. Derudaf i timer og i timer og i timer. Det er fedt at gøre det, som jeg, for ligesom at få kørt noget automatpilot ind. Men det er super fedt at kombinere det bagefter med at øve nogle fraser på den her måde, fordi så får du brugt det til noget, og du får brugt det til at lave musik af, der gør, at det lyder noget. Det er det, der gør, at det kommer til at lyde som dig. De valg, du tager, vil jeg slå det an, eller vil jeg lave pull-ons eller pull-offs, eller vil jeg bende, eller vil jeg glide op eller ned på de forskellige toner. Alt det er med til at gøre, at du kommer til at lyde som præcis, lige præcis dig. Og det er jo det aller vigtigste. Jeg håber, det her har været en lille inspiration til, hvordan du kan blive motiveret for at øve og gå fra den ene omlægning til den anden. Og hvis du kan de her to omlægninger rigtig godt, jamen, så er det jo bare at gå på jagt over hele gribbrættet. Og hvis du tænker, at jeg kan knap nok den første, jamen, så er det da bare med at sætte sig ned og så prøve at sige, jamen, hvordan kunne jeg spille den her frase? Så det bare lyder godt inden for den frase, og det bliver musisk inden for det. Hvad er det egentlig, han gør? Og han har øvet noget med pull-ons og pull-offs, og han har øvet, hvor han kan slå an, så det bliver helt jævnt. Alle de der ting, så er det bare at gå i krig med det, og prøve at se, om du ikke kan få lavet noget rigtig god musik ud af det alligevel. Ha' det helt fantastisk, og jo, hvis du har lyst til at dele, like og abonnere eller andet, så bliver jeg jo rigtig, rigtig glad for det. Okay, nu vil jeg øve mig lidt. Ha' en super god dag. Hej! Thank you.